vil gerne fortælle jer lidt om min NeoCube. NeoCube laves af en masse bitte små magneter, for eksempel sådan en, kan I se dem? Og her er de alle sammen. Der er 216, og de sidder alle sammen i et stort magnetfelt, så de bliver til en terning. Og så kan man så skille dem ad. Jeg kan ikke vise jer lige nu, hvordan man samler den, men det vil jeg gerne gøre en anden dag. Men her kan man så tage den fra og sådan noget. Men den ligger vi så. Og så tager vi den store fra. Min MegaCube. Min MegaCube er lavet af præcis det samme. Nogle små kugler, som der er sat sammen i et kæmpe magnetfelt. Der er plus og minus, og så er der 1000 kugler i stedet for 216, som der er på midten. Jeg kan sagtens sætte dem sammen og sådan, men det ved jeg ikke mere. Der er 100 kugler på hver af sådan en her plade, som jeg lige tager op der. Sådan en. Og på den anden der er 36. På to af dem er der 200, 400, 600, 800 og 1000 selvfølgelig. Og det er sjovt at lege med. Jeg synes, I skal købe dem. I kan købe dem på iqleg.dk og alle mulige steder. Det hedder en MegaCube, og den lille hedder en NeoCube. Men nu vil jeg slukke, så vi ses. Woo!